Kære Knud og kære seer, tak for, at du er kommet i studiet i dag, Knud Jacobsen. Og vi fortsætter med vores udsendelsesrække, den serie, vi laver om retsvæsenet, frimurerne og Knud Jacobsen. Et liv i vor tid. Knuds 50-årige erfaringer med retssystemet, frimurerne, i det spændende liv, Knud har haft med som stutteriejer, som storfabrikant og mange andre spændende ting. Velkommen, Knud, og du vil i dag fortælle, ved jeg, om Orla Møller og frimurerne, den forskellige slags frimurer, og især om din kones har fået øret i maskinen her på det sidste. Kan du fortælle lidt om det? Også for det første. Jeg vil lige se jer på de to billeder. Orla Møller, en hædersmand, og han en frimurer med en pænt navn. Og går til Valde Skvart, han kom til i 2013. En uhyggelig person. Han har sagt, der sker ikke noget i Danmark, uden jeg ved det, og uden jeg giver ordren. Han er, jeg tør slet ikke sige, hvad jeg vil sige, for så vil folk sige, det går rigtig bekendt at sige, jeg vil bruge det værste ord, jeg har mig. Det er en skændsel for frimuren. Uhederligt til det sidste. Men lad os nu komme til med min kone. Hvorfor skal min kone bøde med sit liv og sig selv? I dag går hun rundt med en hjerneblødning. Hvorfor gør hun det? Fordi, at jeg skal sige, flere gange har de forsøgt at ramme min kone for at ramme mig. Hun, som aldrig har skyldt nogen menneske en krone. Det er kun godheden og venligheden. Og jeg er stolt af, at hun er min kone. Og jeg værner om hende. Og derfor bliver jeg bitter, når jeg så opdager, at nu skulle hun have en hjerneblødning. For FOA, det er en fagforening. Hun betaler 1.450 kr. Hver måned for at være i en fagforening. Jeg ved ikke, hvad det går til, og det er der alle ikke andre, der kan forklare, men der sidder nogle store mennesker bagved og styrer milliarderne. Hvor mange år har hun betalt til den fagforening? 30 år. I 30 år? I 30 år. Og jeg bitter på det. Først blev skolen anholdt uden at skylde en krone, og hun tog ikke engang ud af en dør for dette. Nu skal hun lige pludselig få besked på, at hun ikke kan betale, og de nævner 3 måneder. Og så tænkte jeg selv, at jeg må ind og kigge på det. Og jeg finder bilagene frem, sender dem til dem på almindelig brev, der skete ingen detaljer. Så sender jeg det på en anbefalet post. Og der kunne jeg følge det igennem nettet og se, at de havde modtaget. Der var intet, der blev reageret på den post, de fik ind. Det var frimodet i allerhøjeste klasse, for de svarer heller ikke på noget. De tror, de er vores herre uden vinger. Jeg fandt lige til jorden, jo. Hvad konsekvenser fik det for Solvej? Uhyggelige konsekvenser. Hun er i dag klædt af sin fagforening. Hun har en lille formue stående i, som hun selv har sparet sammen. For sådan er Solvej. Hun sparer på tingene. Og i stedet for, at hun skal gå af som 64-årig, så skal hun arbejde til 67 år. Hun får ingen fridag. Hun er faktisk skadet på sjæl, og i dag fungerer hun ikke. Skal frimuren igen forfølge mennesker. Nu går hun rundt som invalid. FOA, kan I være det bekendt? I svarer ikke engang på brev. I får ydermere at se, da jeg betalte, og jeg har spurgt det igennem vores bank. Pengene har I modtaget. Skam jer. Det er forbryder uden lige. FOA, skam jer. Min kone, hun er frem på livet og invalid. Og frimuren, I har misrygtet mine dyr til døde. Nu misrygter min kone. Skam jer. Jeg bliver sur på dig, for jeg værner min kone, for jeg ved, hvad hun står for og hvad hun er. Og de mennesker, der kom her og sidder ved dette her bord og bliver hjulpet, de elsker Solvej. Må jeg spørge dig om noget, Knud? Alle de mennesker, du har hjulpet igennem 50 år med retssystemet, hvor mange penge har du taget for det? Aldrig betalt en krone. Aldrig. Jeg har hjulpet folk her, og der er de gode herfra at få hjælp. Der er nogen, der har fået deres børn tilbage, og det har været en stor kamp. De melder sig ikke engang ind i foreningen. Men når de så kom igen i året, tog jeg for andre problemer. Ja. Hvad er dit inderste motiv for at gøre det? Jeg kan ikke lade være. Jeg kan ikke lade være. Når folk kommer og ikke har set det, de bliver udsat for, jamen jeg kan fortælle og nogle historier, som jeg siger, at jeg vil fortælle. Jeg vil fortælle krisene. Jeg vil fortælle om, jamen der er mange, mange, mange uhyggelige historier. Jeg har stået op i retten og skændes med en dommer, og jeg har sagt til dommeren, det her, det er jo forbrydelser, I laver. Så siger dommeren til mig, Knud, hvis du ikke tiger stille, så bliver dine heste aflivet. Det var der en af sagerne, der er mange af dem, der hørte af en advokat. Vi kom en advokat og sagde,
Hun sendte en skrivelse til klageretten over, for hun er dybt chokeret over det, der skete. Altså til advokatklageretten? Ja. Ja. Så blev hun indklaget til retten, og så vidste hun sin bestående. I dag har den dame ingen bestanding, fordi domstol og frimor, de styrer hele Danmark. Har du lyst til at sætte navne på den, du taler om der? Ja, men det gør jeg selvfølgelig ikke, hvis jeg kan gøre det, for jeg har skrivelser for. Det vil være synd. Fordi ja. Som jeg er i dag, hvis hendes navn ikke kommer frem, så hun får hun med årets to med sin bestanding tilbage, for hun skal opføre sig, og så er hun der blevet opdraget. Men det vil sige, en dommer truer dig i retssalen med at aflive din heste, hvis ikke du makker ret. Ja. Og det er der en anden advokat, der hører, ja. Og så synes det er for voldsomt, for groft, og så klager til klageretten, og så bliver den vedkommende, der klager til klageretten, påtaget sin bestanding. Ja. Og det er her i 2020 eller 2019? Eller? Det er i 15 eller 16. Okay, i 2015 eller 16. Ja, for dengang, hvad der skvart kom til, der havde det med det samme. Altså herren, vi har her på billedet. For mig en forbryder uden lige. Hvad overkommer Valter Schwarz til som overmester? Og han kom til, og han gjorde alt. Det er, hvad den mand er skyld i, det skal han stille til ansvar. Ændrede Valter Schwarz, ændrede det frimurerne karakterdannelse? Ja, han ændrede så meget, så selv hele ene frimureri er også belaget. De er også ved at gøre oprør over det. De ødelægger sig selv indvendigt fra. Vi ser jo, Knud, vi ser jo i Politikken, Dagbladet Politikken her, de sidste 4-5-6 uger, der bliver skrevet artikel på artikel, søndag efter søndag, hvor frimurerne laver interne oprør, hvor de vil have tilgang til finanserne, til pengene, til regnskaberne, de vil se, hvad der sker, men vi hører jo, at stormesteren ikke vil have det. Og der må være, og vi ved jo, at frimureriet er, de siger jo selv, at det er karakterdannende, men der er en meget stor karakterforskel, er der ikke det? På Orla Møller og Valter Schwarz. Det hører intet. Det har ingen spor sammenlignet. Men man kan se, alle de mennesker, jeg har mange om at gøre, der bliver erklæret konkurs og tvangsaktioner og selvmord og alt muligt. Hver gang de ene spillet, så er pengene gået. Hvor er de gået hen? Da de tog vores hjem, alt fra os, for cirka 14 millioner, hvor gik de hen? De er spurgt lige så stille og roligt rundt i frimurens pengekasse. Det er det, de lever af. Danmarks rigeste mand, så de plukkede op. Hvor har hun pengene hen? De har hun også i frimurerne. Må jeg spørge dig, Knud, mener du det er rigtigt, at man i Danmark har lov til at være frimurer, samtidig med at man er dommer, advokat eller politiker? Eller embedsmand? Jamen, de kan ikke være. Det er sådan, for at få de store pæs, som Orla Møller sagde til mig. Knud, de minister, de elever, der løber ud på gangen, når de er uddannet, så bliver de dommer og jurister og sidder og styrer hele Danmark. Disse poster, han sagde til mig, Knud, jeg har kun fået den her post i Justitsministeriet i kraft af frimur, for disse poster her er forbeholdt for frimurret. Hvor han ikke var frimur, han ikke fået den. Må jeg stille dig et ekstra spørgsmål her? Han var også 10 år præst før. Er der mange kristne, er der mange præster blandt frimurerne? Det er så, nu sagde du kristne. For mig tager jeg stærk afstand. Jeg forsøger på alle mulige måder at være kristne og hjælpe folk, der er nød. Vi kan bruge den sidste krone for at hjælpe folk. Men de siger sig, at de skal være kristne for at være, jeg forfatter ikke, for at være i frimuren. Det er to vidt forskellige ting, der har ikke noget med hinanden at gøre. Du mener ikke, frimureriet har noget med kristendommen? Nej, det er jo rene forbrydere. Jeg har ladet mig fortælle, at de beder til en eller anden gud, der hedder Gatu. Ja, men det er ikke noget med kristendom at gøre. Godt. Jeg tror, vi skal... Knud, mange tak for denne første udsendelse. Jeg synes, vi fik taget hul på, hvad det handler om, retssystemet og frimurerne, og din heltemodige kamp for at hjælpe mindrebemidlede og folk, der er kommet i klemme i retssystemet, fået ørerne i maskinen. Og jeg ved ikke, om du tager lige på falderevet ved tilføje noget, men det, jeg synes, det er prisværdigt, det du gør. Du siger mindrebemidlede. Jamen, det var da Danmarks rigeste mand, der sad sammen med mig i til. Så det er ikke mindre, jeg har simpelthen mange rige mennesker, der er kommet til mig. Ja. Og du er da også kommet for at få hjælp. Selvfølgelig. Og det er der ikke noget med mindre bil, fordi frimurerne tager alle. Det var en fortalelse. Jeg ved godt, at Bøje Nielsen efter sigende var Danmarks rigeste mand. Hvordan kunne han komme så galt afsted og blive erklæret konkurs? Fordi at frimurerne, han ville skifte bank, og han ville ud af det. Så frimurerne, de jagtede ham, han skulle ikke begynde at styre det, og så jagtede de ham, og så slagtede de ham. Og det var det mest uhyggelige. Jeg har snakket med ham så mange gange, både før og efter.
Det var det mest hyggeligste slagteri, jeg har oplevet. Har du hjælp du, Bøje Nielsen? Ja, det gjorde jeg da. Ja. Ved du hvad? En gang havde jeg med i fodretten. Så lånte han en bil af mig, han gammel med skot, og kørte i fodretten med. Ham, der havde store luksusbiler og flyvemaskiner, han kørte i fodretten med en af mine gamle biler. Og så han så kom tilbage og stod ved bilen, for at skrive med bilen tilbage, for hans kæreste var der med en ny bil. Så stod der bilen, han havde ingen frak på, og så frøs han, og så snakkede med han bedste regnskab. De havde taget hans frak af, for det var en pelsfrakke. Den skulle ind i konkursboet. Så lagde de ham, så stod han i skjorten af, og det er frostvejr. Det er så groft, det der foregår her. Men Bøje Nielsen, der plukkede de ham for det hele, hvor man, men alligevel viste sig, at han var mange millionær bagefter, ikke? 86 millioner fik han udbetalt bagefter. Pludselig har foræret 2 milliarder væk til, og hvem var det, der tog pengene? Hvor gik de hen? Frimurerne. Det er dem, det er dem, der erklærer konkursen. Det er da, hvor tror du, alle de store paletter der ligger omkring? De regnskab, de er jo ikke overført at gøre regnskab. Kan man, synes du, Knud, det er jo alvorlige beskyldninger, dem du kommer med her. Mener du, det er rigtigt, at frimurerne kan i deres fonde osv. have skjulte penge, der er ingen offentlige regnskaber på? Det kan de, for de sidder på alt. De synes, sidder på alt regnskab. De bestemmer selv, hvad de vil og ikke gør. Det har de jo selv sagt. Ja. Hvad er det, Valter Schwarz har udtalt med at bestemme? Jeg bestemmer og udfører det, der skal. Det er, han har ikke lagt skud på nu. Han fortæller også selv, at alle frimurer sidder i store stillinger og højt lønne. Det står han selv og fortæller. Det vil sige, at man har et broderskab, hvor man broderskabet strækker egentlig kun til frimurerne. Det er jo ikke det kristne broderskab, de taler om, vel? Det er jo, ikke jo til det taler de om, men det er jo ikke det. De dækker sig under det kristne. Ja. Det er jo det, de dækker sig under. Ja. Men det er... Hvor mange af de her præster... Nu så jeg i Politikken i søndags, at en præst var højre hånd til den kære stormester der. Ja. De har åbenbart, og han sagde jo, at de skulle mane til ro og være lydige og tavse. Ja. Hvad har det med kristendom at gøre? Intet, men han har også sagt, i forbindelse med politiet, han har også sagt, i stedet for at vi begynder at slås indbygge, skal vi tage og fortælle, for mange gaver, vi giver til julegaver. Ja. Jamen det var kun, jeg tror de gav for 40.000 kroner i julegaver. Det er en promille. Det dækker så under, gik gaver væk, og så skete med venstre og højre hånd på en gang. Og men for men det interessante var jo at læse i Politikken, Lars Halsgaards artikler, at frimurerne, der skulle altid gå 20% af det, de indsamlede til julegaver til Storlogen i København. Ja. Men det var der så sat en stopper for, på grund af ens. Hvorfor skulle der lige pludselig gå 20% til administration i København? Det dækker sig under alt. Der er penge, og det går også ud af landet, for det er så store summer. Mange, når jeg har haft med mange konkurser og transaktioner at gøre, og simpelthen, hver gang det blev lukket, der Bøje Nielsen, han blev pillet fuldstændig af. Jeg fandt det ikke. Der kom en hos mig, der hed Søren B. Henriksen. Der kommer en artikel hos Søren B. Henriksen. Han kom lige pludselig ind og sidde på alt, hvad der blev handlet med i Dansk Handel og Service. Jeg gemmer det lidt, for det bliver rystet. Hvorfor kom Søren B. Henriksen, der var min ven, som jeg hjalp, han var i knive, lige pludselig ind og fik den største post i Danmark. Glæd jer, den kommer frem. Jeg kan godt se, at Søren bliver sur på mig, men det kommer frem. Jeg dækker ikke over noget, for jeg har ikke noget dæk over. Men jeg synes, I skal alle sammen til at komme frem. Prøv en gang, nu skal det lige se her. Prøv en gang at gå frem og hjælpe os lidt der. Fordi vi kæmper. Og vi skal nok komme frem. Vi kan ikke stoppe mig. Jeg vil tilbudt store penge for at gå det ind. Er du også blevet tilbudt penge for at holde mund? Ja, jeg fik af... Der fik jeg 92.000 i lommen for at holde min bøn. Jeg stoppede penge i lommen med at tige lidt, og det gør jeg stadigvæk ikke. Det var chefen for Danmarks Radio. Nej, det er det, sige, at chefen for Danmarks Radio prøvede at bestikke dig til at holde din mund? Ja, om hvad? Ja, for jeg vidste jo en hel masse, det ved om hvad? Om hvad? Jamen, alt det bestikkelse og korruption, der sker i Danmark, der foregår intet i Danmark, der hedder det. Tænk så at blive siddet ved en dommer, der kan forhåndværk, kan lave bestikkelse og multapil, og så siger man til dommer, han er inhabil. Der findes ikke noget i Danmark, der hedder inhabil. Det hedder korruption og svindel. Det er Danmarks indløbskab. Det er jo, Knud, det er jo virkelig hårde beskyldninger, men du har jo meget godte på, ved jeg. Så, og vi har mange udsendelser endnu, der handler om de her kære frimurer,
som vi har her på billederne. Og der, jeg kan jo sige, der er nogle tyske bøger om frimuren, der taler om de hvide frimurer og de sorte frimurer. Og der, den bog vil vi også tale om i en af de kommende udsendelser, hvor en højrangerende tysk frimurer fuldstændig åbenbarer alt, hvad han ved om frimurerne og deres interne prøver til at rekruttere de hvide og de sorte. Men det er meget spændende i godteposen, også for dig, Knud. Så vi må se, hvad der sker. Jamen, tag nu for eksempel den norske frimur, der fortalte om frimurens hemmeligheder. Han kom 2 år i spjældet, og samtidig så stod DR1 med en stor tv-udsendelse om frimuren. De glemte bare at sige, at mens de hørte det program igennem, der sad der en i spjældet i 2 år for at tale om frimurernes millioner og milliarder og gemme det hele. Det glemte de at sige, de skjuler alt. Danmarks Radio styres af Michael Christiansen. Han gav mig den samme ejer, der gav mig 52.000. Nu sidder han som chef for Danmarks Radio og styrer alt. Og han er samtidig frimurer? Ja, det var han allerede, da jeg gav mig pengene. Okay. Det er jo helt forfærdeligt. Men hvilken begrundelse gav han dig pengene? For at holde mit bøt. Ja. Det var ganske. Men det du siger, det er, at du stak pengene i lommen og fortsatte med ikke at holde din bøt. Ja, det har jeg gjort hele tiden. Okay. Ja. Har du fået mange trusler undervejs i dit liv? Ja, jeg har. Jeg er også blevet skåret ned. Jeg er også blevet skudt på en gang. Jo. Ja. Okay. De har også prøvet at forgifte dig, ikke? Ja, og det blev min slum. Det havde jeg for, jeg rammer jer igen, for jeg, nu har jeg fået fat på jer, for I er bange for mig. For I tør ikke svare. Jeg har nogen gange lavet en udsendelse, for jeg siger, det gør jeg kun for at provokere jer. I tør ikke komme frem. I har slået min hund ihjel. I har slået 3 heste ihjel for mig. Ja. I er skrupelløse, og I får brudt ugrænser. Knud, prøv at høre her. Er det, når du har gjort alle de her ting, som man kan synes er prisværdigt og modigt, du har meget stort mod, og hvad er dit inderste motiv for det, må jeg spørge igen? Når jeg ser folk, der sidder ved det bord her, det er jo det, vi følger med sig, og ser, hvad de bliver udsat for, så kan jeg ikke lade være. Da du sad ved bordet, du ringede til mig og fortalte det. Jeg kunne se på en lang afstand, den var helt rivende galt. Hvad var det, du kunne se, der var galt med? En advokat, der ikke passede sit arbejde i 7 år. Tænk så, en retssag har kørt i 7 år, den må køre 1 år, så ikke længere. Der sad dommerstolen og suge penge ud af, og advokaten suge 1,5-2 millioner ud af sig, og i sidste er det hele løbet op i 10 millioner. Det hører intet med sig, så noget virkelig, der gør, at sag kan køre 7 år. Og det handlede jo om en sag, hvor folk ikke tjener penge på noget som helst. Ja. Men der kunne du lugte lunden med det samme. Ja, lige med det samme. Jeg sagde også til, da du ringede til mig, at du kom ned med din kone og sad ved bordet, hvis jeg snakker om det. Og jeg sagde også til min kone, jamen, der kommer folk helt. Jeg kan ikke nå det mere. Og der er også nogen, der kan ikke stå i svar. De har taget vores e-mail. Og mange gange kan jeg jo ikke svare på det nu. Vores e-mail er, jeg kan ikke komme til at kan køre. Jeg kæmper for at få computeren til at køre og fungere. Det, som jeg i hvert fald kan bevidne for seerne, det er, at når jeg e-mailer til dig, og jeg har 50 ind- og udgående e-mail om dagen minimum, Knud, der har jeg jo oplevet, at de e-mail, jeg sender til dig om formiddagen, de sletter om eftermiddagen. Ja. Jeg korresponderer med over 25 lande, og jeg dagligt. Og derfor er det jo påfaldende at se, at en e-mail, man sender dig, den bliver slettet. Og derfor, først så tænker jeg, du overdriver nok, men jeg kan jo se af erfaring, når jeg har kontakt med dig, jeg kan også mærke telefonaflytninger og andre ting. Der er jo masser af ting, der foregår. Men de bryder sig ikke om, at du gør det, du gør, vel? Nej, det hader mig for det. Ja. Det var passer vi på. Min kone passer på mig, og jeg passer på min kone. Og vi prøver. Vi ved godt, der er vel lagt just i hus og skinterbrød. De kan købe alle mennesker på det. Til Peter Vindenbo, der havde vores hjemmeside, ham købte de også til. Ham og mig var gode private venner, de har brugt med os. Altså dine EDB-hjælper? Ja. Ja, hvad gjorde det? Hvordan for den historie? Ja, så fik han lov på et blokhus, og der var fredet område, der fik han byggetilladelse, og så fik han 1 million i støtte til at bygge for. Jamen altså, så kan man ikke. Så stiller han min hjemmeside. Den har jeg så, og I kan få det med, eller hvad er jeg i? Hvordan opdagede du det der? Ja, det opdagede lige pludselig, kunne jeg ikke på hjemmesiden, og der var det, så ringede til Peter, som er og mig var god ven. Så kunne de komme ind, ja, men det må være noget fejl med din computer. Jeg skiftede computer, og jeg gjorde alt. Der kan jeg jo penge nok til at lege, men det betyder ikke. Lige pludselig, så kendte jeg en mand, der havde kørt på enden med sit firma. Ja. Og han var egentlig min mand. Hvad hedder han? Det er lige meget måske. Ja, det er ikke. Det er lige meget. Jeg har navnet, du har fået det. Ja. Jeg synes ikke, vi skal bruge navnet der, for det er bare en af mange. Han
tog jeg computeren ind, så sagde han, Knud, det er ham og ham, der gør det og det. Han ringede til Peter Vindenbo og sagde til Peter, det er dig, der har de link. Det. Han kunne lige sige, hvor han det var. Så dygtig var han, for han har haft med computer gør hele sit liv og kunne ud af. Så må Peter Vindenbo, det må være en fejl. Nej, det var ikke en fejl. Han gik ind og efter ordre fra frimurene og spærrede, så jeg ikke kunne komme videre med. Så lavede jeg en ny retten på vangens side. Og jeg bliver nok altså en hjemmeside. Hjemmeside. Og jeg bliver nok nødt til, at den de også prøvede at stoppe på flere gange. Og det var Lene Prag, der Christen, der var højesteretsdommer og sagde, hvad de nævnte det. Der måtte indrømme, at det var forkert, det de gjorde, så fik vi den tilbage. Der hvad vil du sige, Lene Prag, der Christensen vidste, at de gjorde det der? Ja, hun ved det. Hvordan indrømmede hun det over jamen, dig? Jamen, de må ikke domænenavns må man ikke spære. Dommeren, der gjorde det, fik næse for det. Okay. Det står klart i grundloven, at det må man ikke stoppe. Så der fik de næse for det. Men de er jo ligeglade, for der sker jo ikke en skid. De føler sig usårlige nu. Jamen, de er det, for de sidder på alle dem. De sidder på det hele. Okay. Altså, i dag, der styrer af 179 politikere, der kun arbejder i 6 måneder. De sidste 6 måneder har de fri. Lad os prøve at holde os til frimurerne. Det vil sige, at du mener, at frimurerne er en indspist organisation, som allerede der i 1975, der Orla Møller og dig, du arbejder med ham i 3 år i træk i Justitsministeriet, og 2 år plus 1 år efter, der fortæller han dig, at de er farlige, de er uærlige og de er onde. Ja. Han er selv frimurer. Han advarer, han har været helt stedet til top til frimureriet, og advarer dig alligevel mod dem. Anser du Orla Møller som hædersmand? I hvert tilfælde, for han indrømmer jo fejler. Det er jo ikke, at det gik skjule. Han kom jo frem. Hvis ikke Orla Møller havde hjulpet mig, så har jeg aldrig fået de lov igennem. Jeg fik mange lov igennem, så den dag der fungerer. Men dommerne, de ville ikke gå med til de lov. Vi var nødt til at lave dom, så dommerne de bestemte, hvem der sad i de forskellige nævn. Så de havde stadigvæk magten. Men vi har da fået kørt mange lov igennem. Hvad hedder for eksempel de lov, du fik gennemført sammen med? Gældsaneringsloven. Gældsaneringsloven. Da jeg kom frem med det, så sagde Ole Møller til mig, du nævner gældsaneringsloven. Hvad er det for lov? Der var ingen, der kendte nogen helt lovligt. Jeg fik lavet loven med både navnadret og fredningsret og dyreværnsloven. Og ikke hvorfor gik du i gang med dyreværnsloven? For det er godt i dyr. Det er uskyldigt. Det dyr er overdraget til os. De kan ikke gøre for det. Da jeg så, hvordan de slagte... De dyr kan ikke gøre for det. Og da jeg så, hvordan de slagte det i Kødbyen, jeg gik op til Orla Møller og var rystende og fortalte det. Det stoppede Orla Møller også. Du taler på om...